struggle. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag der sidder jeg lidt andet sted, fordi jeg har rykket et andet sted hen på mit værelse, og der er fucking rodet, så jeg er slet ikke klar til at filme det her sted. Men nu gør vi det alligevel, fordi det er det første gang nogensinde i min historie, at jeg har haft mulighed for at filme i naturligt lys på mit nye værelse, som jeg fik for 1,5 år siden. I hvert fald første gang, jeg nogensinde har fundet ud af, at man kunne tage gardinerne op. Men det er skide godt, og jeg er virkelig glad, fordi jeg filmer med naturligt lys lige nu, og jeg elsker at filme med naturligt lys, så jeg tænker, at vi bare skal komme i gang, fordi i dag er jeg ikke så attraktiv lige pt. Men det er fordi, det her det er en godt og klar med mig, så jeg er sådan set lige hoppet ud af sengen, når jeg har fri i dag, fordi at vi har fri, fordi vi ikke skal til eksamener på min skole. Det er tirsdag, det er mega underligt. Alle andre skal i skole, men jeg skal ikke, og det er pisse nice. Jeg er også fri morgen onsdag. Jeg er faktisk fri resten af ugen, så det er pisse fedt. Men i dag der vil jeg lave en godt og klar med mig. Jeg skal ikke noget der andet end Karoline, hun kommer. Ej, nu tager jeg lige de her flætninger ud, som jeg cirka har haft i 18 timer nu. Klokken er faktisk 3. Hvor er det pinligt. Nej, men det er fordi, jeg stod op klokken 10 eller sådan noget, og så gik jeg i seng igen klokken 1, og så sov jeg indtil for en halv time siden. Jeg tænker, at jeg vil gøre det her til sådan en chit-chat, get ready with me. Likely. Så yes, let's just jump into it. Det første jeg gør, det er, at jeg skal lægge den her på kamera for første gang nogensinde. Det er min Chanel The Tint Bronzer, den her creme bronzer, som jeg skal lægge. Der er rigtig mange, der har spurgt, how the fuck do you do that? Men det er faktisk mega nemt. Det er slet ikke svært. Den ser sådan her ud, og så dupper man bare lige lidt på her. Gør som man plejer. Og så tager en meget, meget heftig streg her på kinden. Umiddelbart, så ser det fucked up ud, I know. Men det gør man i hvert fald først her, så tager jeg altid lidt op i panden. I må lige sige til, hvis I gerne vil have sådan en total, you know, Kardashian tutorial, hvor man sådan fyrer hele ansigtet op med alt muligt. Fordi det kan jeg faktisk godt finde ud af, det er ikke løgn. Det næste jeg vil gøre, det er, at jeg vil tage min concealer på, fordi man kan lige så godt gøre det i et rap. Når nu man gør det med det her creme shit. Og den jeg bruger, det er min Fit Me Concealer. Jeg bare påfører under øjnene. Men ja, nu vil jeg lige have det her grismaling fyret ud i ansigtet. Normalt så tager jeg faktisk ikke concealer på, inden jeg tager foundation på. Fordi her bagefter vil jeg lige tage et lille læg foundation på også. Og den foundation jeg vil bruge i dag, det er min Dior Serum The Tint, som er den her Nude Air Foundation. Den er virkelig, virkelig flot, og det jeg gør, det er altid lige ryster den lidt inden, og den fungerer mega sjovt, fordi det her, det er sådan en, man skal trykke ind på, kan I fornemme det, og så skal man gøre sådan her, så tager man den op, og så ud på hånden trykker man på den her øverste. Wow, det løber sygt meget, man skal virkelig passe på. Og man skal ikke bruge mere end det her, det er virkelig vigtigt, fordi så fucker det helt op. Så starter bare på kinderne, blender det ud over den her bronzer thing. Jeg elsker den her foundation. Den er fantastisk. Forresten, så har jeg været til skriftlig tysk, og det gik sygt godt. Jeg var til skriftlig tysk i går. Jeg tror faktisk, det er derfor, vi er fri, fordi vi er færdige med vores skriftlige eksamener. Eller det er sådan lidt derfor, vi er fri. Det er bare underligt. Men jeg tror, det er fordi, vi er privatskole. At det er sådan noget særregler for os. Men jeg kender også andre, der sådan, går på privatskole, men de har ikke fri. Jeg synes, det er mega underligt. I må gerne lige skrive ned i beskrivelsen, hvis I også er 9. klasse og har fri, for det kunne da være nice nok, hvis man ikke sådan var den eneste. Man kan jo godt komme til at kede sig lidt, det ved jeg ikke om der er nogen af jer kender, man kan godt komme til at kede sig lidt, hvis man bare er den eneste, der har fri. Altså, nu har jeg jo sådan pretty much at give mig til med hensyn til YouTube og sådan noget. Jeg kan jo altid sådan på noget at lave, men hvad hedder det? Nogle gange så kan man da godt komme til at kede sig og tænke, hvor fanden er mine venner henne, fordi de alle sammen er i skole, hvis man for eksempel... Ja, det ved jeg ikke, kender I den struggle, eller er det bare mig? Nu har jeg i hvert fald påført foundation, og den er skide fucking dejlig. Jeg ved ikke, om I kan se, hvor let den ligger. Nu skal jeg til at påføre noget i mit ansigt, noget puder. Men i hvert fald så har vi lige haft skriftlige prøver, og vi er færdige nu. Vi skal i skole igen på mandag, der er jo helligdag, torsdag og fredag. Men vi skal i skole igen på mandag, which is fucking sucking, because så skal vi lave synopsis og sådan noget, hvilket alle mulige andre er i gang med lige nu. Jeg har faktisk afleveret min dansk synopsis og min engelsk synopsis, hvilket er de synopser, jeg tror, at jeg skal aflevere. Jo, vi skal også lave en i gymnastik, men det er ikke så meget mig, men det må drengene ligesom sørge for. Håber ikke, de ser den her, fordi så slår de mig ihjel. Jeg har forresten lige NARS Laguna Bronzer på.
for lige at fremhæve min kindben lidt mere. Nu vil jeg til at have noget på mine øjne, fordi at det er tid til at få noget på øjnene, og jeg starter med lige at tage min concealer igen, og så bare lige dup et par dups på øjnene, fordi i dag vil jeg bruge den som en god concealer, fordi jeg er faktisk sådan kommet lidt ud af den med paint pots. Jeg synes, det er lidt nederen. Jeg synes ikke, de holder så godt for tiden, så nu kører jeg rigtig meget ind med concealer, fordi der er meget, der har den samme effekt, hvilket er fantastisk. Jeg elsker det. Den her farve, eller concealer er skide god, så. Dog skal man lige lade den tørre lidt, ellers så kan det godt fucke sådan lidt op i ens look. Jeg har ingen anelse om, hvad jeg vil lave, så jeg laver bare et eller andet. Jeg tænker, at vi skal have noget orange, fordi jeg er ind til orange i dag. Jeg har forresten bare lige den her pinke top på, fordi at jeg sov i den. Det er sådan en løbetrøje. Ja, hold kæft, hvor er jeg egentlig sådan grim, når håret det sidder her, jeg ser helt skaldet ud. Nu skal vi have noget på øjnene. Og jeg tror, at vi kører ind med de orange farver her. Jeg bruger dem så meget. Men jeg starter altid med min, den der, jeg kan ikke huske, hvad den hedder, soft brown eller sådan noget. Den hedder ikke soft brown, hvad snakker jeg om? Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Det er den her sådan lidt mørkere hudtone. Den er skidegod, jeg elsker den. Men den starter jeg med bare at lægge ind the crease. Det er altid godt at starte med en sådan lidt hudfarvet og ligge der. Den ser slet ikke hudfarvet ud i kameraet, men det er fordi, den kommer lidt hen i den der orange tone, which I like. Men jeg tror, det er fordi, der er en masse på brysten her i går, fordi i går malede jeg mig ligesom som en indianer. Det ved jeg ikke, om I så på Instagram. Det er fordi, jeg skal være indianer til skoledag. Yeah, der er sådan også i skoledag. Der er også sådan et karneval. Til karneval skal jeg være sådan en fe, tror jeg. Jeg ved det ikke helt nu. Mig og Karoline bliver sådan lidt en struggle. Vores kostyme kommer faktisk i dag. Det er mega nice. Så. Men jeg elsker bare at kreere det mega vildt. Og så har jeg bare fået fucking mange kommentarer på mit billede der på Instagram. Din øjenbryn er mega store. Ja, det er sgu da meningen for fanden. Jeg skal ligne en fe. Mine øjenbryn, de skal ligne en gren, altså. Nej, jeg skal ikke ligne en fe. Hvad snakker om? Jeg skal ligne en indianer. Så det var meningen. Altså, jeg har jo styr på mit shit. Jeg ved da godt, at mine øjenbryn, de er store. Det var da meningen. Hvis de skulle være små, havde jeg skulle da have gjort det mindre. Så det irriterede mig vildt, fordi jeg skrev faktisk i kommentaren, sådan tre gange eller sådan noget, at det var meningen, men folk de fattede det ikke, så. Det ved jeg ikke, om I ved. Det er min sommerfarve. Det er min farve i år. Jeg er virkelig orange. Hold kæft, mand. Orange er god til mig. Så er det også fakt nu. Så stopper vi. Nå, hvad hedder det? I må gerne sygt godt vide, hvad I skulle være til skole, hvad der sådan er generelt. Der er jo altid en ting, der er sådan, at mange, der skal være. Er der nogen af jer, der sådan skal være det samme? Så skriv lige i kommentaren. Det kunne være sygt nice at vide. Jeg vil gerne vide det, nemlig. Og fordi det er mega sjovt at sådan høre, synes jeg. Jeg spørger altid folk, der er på min egen alder, når jeg møder dem, hvad de skal være til skoledag. Fordi jeg vil gerne vide det, fordi det er mega fedt. Og man er jo sådan interesseret i hinanden. Så I må gerne lige skrive noget i kommentaren, hvad I skal være. Det kunne være mega fedt at finde ud af at høre. Fordi I'm interested in you with the rest from this brush. Det er faktisk okay, at det bliver sådan lidt buffy nogle gange nedenunder, synes jeg. Nogen synes, det bliver for meget. Jeg synes, det bliver fint. Jeg ved ikke, om I kan se det. Det giver bare lige sådan en lille tint. Men det synes jeg er mega fedt. Det bare lige giver sådan en lille... love it. Cause I love it. Jeg har begyndt at bruge det der fucking serum. Det ved I også godt. Og jeg har begyndt at farve mine øjenbryn. Eller farve mine øjenvipper. Jeg fik dem faktisk farvet i går. Jeg ved ikke, om jeg har lagt mærke til det. Nu kan jeg lige zoome meget længere ind på mine øjne her. Jeg fik mine øjenvipper farvet i går. Jeg har intet på dem lige nu. De ser bare sådan her ud. Og de er faktisk blevet okay lange. Jeg synes selv i hvert fald, de er lange. Så jeg er mega glad for det. Jeg synes, det er så fedt. Og jeg er så glad for det. Det der serum der, det er også bare pisse dyrt. Men altså, jeg er virkelig glad for det. Det har virkelig gjort en forskel, fordi før det havde jeg bare mikroøjenbryn, altså de eksisterede jo ikke. Så det er derfor, det er fedt, jeg synes, man kan få sådan noget. Altså, hvem fanden der har udviklet det, det gad jeg godt vide, for jeg gad da godt være udvikleren af det, så man selv kunne opfinde det, fordi det er fandme dyr. Men den mascara, jeg påfører, det er min Max Factor Clump Defier, som jeg har fortalt jer, jeg er helt vild med, jeg bruger den all the time. Men ja, den påfører jeg bare, det er skide kedeligt at kigge på, så jeg speeder lige. Sådan, nu har jeg taget mascara på, og jeg har ikke taget så meget på, jeg har faktisk kun taget på de øverste, fordi det er det, der er mega fedt ved, at jeg har fået det her lavet på min nederste vipper, fordi at så kan man ligesom bare sådan styre det sådan, og det ser jo mega naturligt ud af det. Nå, men nu skal jeg have taget noget i min øjenbryn. Noget øjenbrynsfarve i, ja. Hvad hedder det? Og jeg har fundet en ny en, den er sygt god, den er fra noget, der hedder Eyelure, som er også de der øjenvipper, jeg har købt, hvis I har set haulet. Den ser sådan her ud og minder mega meget om den fra Anastasia. Eller Anastasia, hvad snakker jeg om? MAC, som er den her, man ruller op. Den har jeg dog brugt op nu. Det ved jeg ikke, om jeg har vist jer, men den minder...
Og jeg synes, det er sygt fedt, fordi det er sådan, at man bare ruller op og så ned og sådan noget, ja. Og den er sygt cremet, og den er mega god, så let's see what we can do with this. Jeg er bange for, at de, altså, folk de hater fandme på mit øjenbryn konstant. Så jeg må heller lige koncentrere mig, hvis jeg lægger det her. Au. Det godt kan lide ved de her pinde, det er, at det er så nemt, og de er så cremet. Jeg ved ikke, om I kan mærke det. Jeg tager altid den lidt længere ud herude, fordi min øjenbryn ikke er så lange der, og jeg har ligesom ikke særlig mange hår. Altså, det ved jeg ikke, om I ved. Det er derfor, det godt kan gå sådan lidt vildt for sig nogle gange med de her øjenbryn her, men lev med det. Men nu har jeg sådan set lagt min øjenbryn, og hate it or not, I love it. Sådan er det. Det er også mega svært, når man ikke sådan sidder foran et spejl, som jeg plejer, men det bliver sådan her, fordi den her, og den, jeg har den i farven forresten light eller sådan noget, tror jeg. Nej, 30 hedder den. Lips, now, jeg tror, at det, jeg vil gøre i dag, det er, at jeg vil tage en lille kinder sexy på, som er en lækker læbese fra MAC. Hvad hedder det? Nu kan det være, at vi lige skal gøre noget ved håret her. Det kan jeg egentlig skal blive ved med at køre med den her lille søde elastik her. Sætter lige, tager lige det yderste her. Og sætter det op i en lille tot. Det gør jeg altid. Så det er altid op i en lille tot her. Det her elastik er forresten fra, det kan jeg ikke huske. Hvor fanden det er fra? Hvor fanden er det fra? Jens Ikor eller sådan noget, tror jeg. Så tror jeg, jeg købte 2. Sådan! Jeg elsker det her. Jeg elsker de her små blonde elastikker. Jeg har faktisk også et andet stort sort det her, jeg lige overvejede, men det ved jeg ikke. Det bruger jeg hele tiden, det her. Det er ikke velure. Hvor fanden, det er crunchies. Men i hvert fald så er det her alt for my look today. Jeg tager nok en orange trøje på, bliver det nok med. Og så skal jeg lige over hente det der kostyme. Men tusind tak fordi I så med. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Like den her video, hvis I vil have flere af den her slags video. Altså, de har gjort det klar med mig. Jeg aner ikke engang, om jeg er god til det. Jeg føler mig sygt dårlig til det. Jeg føler virkelig ikke, at jeg kan finde ud af det. Men let's see, nu smager jeg den her op og håber, I kan lide det. Thumbs up! Kommenter gerne! Husk at følge mig på Instagram, hvis I ikke gør det i forvejen. Og så er der gerne tilbage ind og sige, hold da kæft nogle big muscles, jeg har fået mig, hva'? Ej, nå, vi ses i hvert fald i min næste video.